Min praksis er dybt inspireret af en kolumbiansk teaterinstruktør ved navn Enrique Vargas og hans teatertrup Teatro Los Sentidos, som jeg har været medlem af i 10 år og har rejst rundt i verden med. Han kunne se, at jeg kunne noget særligt med objekter og med fortællinger og med nærvær til publikum. Det har jeg efter 10 år i hans trup forfinet og bruger nu som instruktør og forfatter og scenograf. Det nærværende udtryk i mødet med publikum, de intime fortællinger og nysgerrighedsskabende billeduniverser til børn. Det er en dejlig anerkendelse netop at have modtaget en Reumert for bedste børne- og ungdomsforestilling. Jeg laver en type scenekunst, som måske ikke er så sædvanligt, så jeg er selvfølgelig rigtig glad for, at forestillingen blev set og anerkendt.